smukkeste, det bedste sted på jord. Danmarks nummer et. Glem Paris, New York og Singapore, for det er her magien sker. Alt falder på plads, vi kommer til Aalborg. Hej, vi hedder Den Nøgne Sandhed. Og vi kommer til Aalborg Kongres og Kulturcenter og spiller for jer den 16. februar. Det er musik, det er comedy, og det er afsindigt charmerende. Showet hedder Klædt af til skinnet, og mange spørger, er vi klædt af til skinnet? I er nøgne. Nej. Jo, vi er nøgne. Siden hvornår? Det skal vi være. Ja, det er så skal jeg tage. Det er sgu for ulækkert. Oh yeah. Hvis vi skal vælge,